Velkommen til Pommes Grotte. I dag der tror jeg, vi skal lave et lidt anderledes projekt. Jeg har været i gemmerne og se, hvor meget lort jeg har herinde. Og jeg har rigtig meget lort herovre på mit kontor, ingen tvivl om det. Så en af de ting, jeg sådan tænker på, det er, at jeg vil prøve at lave en ny server / NAS, et eller andet, med hvad hedder det, hvor jeg kan opbevare en masse data på. Og jeg har fundet lidt frem her på mit bord, som I kan se her. Der er lidt af hver her. Der er lige fra bundkort, RAM, nogle SSD harddiske, og så har jeg fundet en helvedes masse gamle blandet harddiske, jeg har fundet på lageret. Og det handler egentlig om at prøve at se, hvad vi kan sætte sammen af det her. Jeg skal lige se, om jeg kan finde tower også, hvor det hele kan være i. Og nogle grafikkort skal jeg lige have fundet på lageret og se, hvad vi kan lave. Men planen er, at jeg vil prøve at se, om jeg kan lave en ny NAS-server til opvaring af alt muligt lort. Samtidig med, så skulle det nok gerne kunne bruges til noget, forhåbentlig noget gaming. Så jeg leger sådan lidt en idé med at mix en PC/server/NAS-server i én enhed, hvor det hele er samlet. Og så ser jeg, hvad vi kan få af performance ud af det. Så jeg har lige været uden for at hente tårn ud i mit lager af skrammel. Og jeg har fundet et gammelt tårn fra Open. En ordentlig mobbedreng. Lad os se, om jeg kan få den op. Jeg kan næsten ikke løfte den tunge af den. I får lige bedre billede af den her med øjeblik. Det er en Open HQ08 model. Og den er tung som ind i helvede. Altså virkelig tung. Og jeg tror, projektet her, det bliver kommet til at hedde Projekt Vildskab med alle de harddiske, der er i. Jeg regner med, vi er over i hvert fald. Jeg fandt også en... Skal vi se, om jeg kan finde den her. En SAS-controller til hvad hedder det, SATA. Sådan, så vi kan få sat nogle harddiske i. Det er en SATA-controller, der hedder... Eller en SAS-controller fra Treeware, eller Broadcom. Der hedder 9750i8, tror jeg nok der, eller 8i, jeg kan ikke helt huske det. Men det er 9750, og så meget ved jeg. Det er et møgdyr kort, som jeg fandt ud i lageret også. Og den tænker jeg, den bruger vi til at holde styr på alle de harddisk med, fordi så kan vi lave noget raid eller et eller andet specielt ud af det. Så, men I skal lige have lov til at se tårnet. Så nu lægger vi lige den her herover. Og så kobler vi lige over. Her har vi tårnet, som jeg tænker, vi bruger til. Jeg skal dog lige ud og have den vasket først, fordi at, den har altså set pænere dage herinde. Altså, den er møg beskidt. Den har stået på et lager længe, så lad os se, hvad vi kan gøre ved den gamle svend her. Så skal vi lige have noget vand, sæbevand her, så vi kan gøre lortet rent. Så har vi fået sat lortet op herude, og vi skal til at rengøre det her. Men hold nu kæft, det blæser, det er koldt. Så, men altså, opgaven nu er lyder på, at vi skal i gang med at få rengjort lortet herinde, fordi det er godt nok bare blevet beskidt med årenes løb af at stå på lager, fyldt med edderkoppespind og hvad der ellers er. Så nu vil jeg i gang med at gå rent. Imens det står tørre, så tænkte jeg, at jeg vil spørge jer, hvad synes I, vi skal gøre ved det?
Altså for uden alt det her skrammel, jeg jager i af gammel hardware. Men tårnet i sig selv trænger til noget maling. Det trænger til at lige blive sleven og få gjort nogle andre ting, ved det også lader mærke til, dengang jeg gjorde det rent. Jeg har jo noget 3D-printer, så hvorfor ikke eventuelt print et eller andet, vi kan sætte på tårnet på ydersiden, for ligesom at give det noget struktur, give det noget nye former, et eller andet. Så jeg kunne godt tænke mig at høre jer. Hvad synes I, vi skal gøre ved tårnet? Har I et tema, vi skal synes, vi skal gå efter udseendemæssigt? Vi skal stadig tænke på, at tårnet det bliver tungt. Altså virkelig tungt. Altså, du er ikke formet som en sten. Men det bliver så tungt, det tårn her, med alle de harddiske og drev, der kommer i. Strømforsyningen, der kommer i, skal være i hvert fald minimum 1000-1200 watt, fordi at der kommer så mange harddiske i, fordi vi skal have noget træk, der skal op. Vi gerne nogle grafikkort i, som kan, så det kan trække det hele, så der er strøm nok til det hele. Så lad mig høre, hvad jeres forslag er. Skriv dem ned i kommentarfeltet, og eventuelt også, hvad vi synes, det her projekt her, det skal hedde. Fordi jeg er blank lige nu over, hvad skal vi kalde det? Altså lige nu, der synes jeg bare, det er et vilddyr i sig selv. Og vilddyr, det er måske en forkert betegnelse til det. Fordi at der er ikke noget vildt i den, anden at den bliver tung. Den bliver ufattelig tung. Den består af gammel hardware, en gammel i7'er, jeg tror faktisk, det er en, jeg kan ikke huske modelnummer på den, men det er en socket 1156, så det er en gammel i7'er i hvert fald. Det der 3 RAM, der kommer 16-32 GB i, jeg ved ikke, om jeg har flere, vi kan jage i. Måske kan jeg finde nogen på lageret, jeg ved det ikke, det vil tiden vise. Men lad mig høre jeres idéer på, hvad tema vi skal give det her tower. Jeg vil se frem til at høre noget input fra jer. Og så samtidig med, imens vi laver det her projekt her, det kommer til at gå over et par afsnit. Det kan vi ikke undgå. Så regner jeg med, at vi laver en giveaway lige pludselig. Midt i det hele. Det kan være noget 3D-print, det kan være noget hardware, det kan være... Ja, det vil tiden vise. Jeg ved i hvert fald, hvad for nogle ting jeg har, jeg ved, som jeg kan give af til jer. Som tak for input til, hvad vi kan gøre ved det her tårn her. Så skriv ned i kommentarfeltet, hvad I synes, hvad vi skal gøre ved det. Jeg ved i hvert fald, at jeg skal have tørt tårnet af nu her, og så skal jeg lige have det over på kontoret igen, når jeg lige har fået varmen herinde. Og så skal vi se, hvad vi kan gøre ved det. Så ja, jeg vil over og gå videre.